Velkommen til Free Academys modelsamling. På Free Academy får du gratis adgang til læringsvideoer om faglige modeller og teorier. Det vi har prøvet at lave, det er både teaser til nogle korte forklaringer af nogle centrale aspekter og mere uddybende videoer til specialister på længere sigt. Du vil også finde nogle cases og modeller og dokumenter, som du på længere sigt også kan anvende med fordel. Det kan være, at du er studerende, der skal bruge det i en case, du er måske en underviser, der skal bruge det i din undervisning, eller du er en virksomhed, der skal planlægge jeres vækst og har brug for lidt værktøj. Meget af den røde tråd i det hele er bygget op på det, der hedder marketingprocessen. Og nu har jeg kort prøvet at beskrive, hvad drejer marketingprocessen om, og hvordan kan man planlægge sin internationale markedsføringsplan med processen. Den består til at starte med af en mission og en vision, som virksomheden har gjort sig klar. Så starter man med at analysere virksomhedens interne faktorer, så kigger man på efterspørgselen, på konkurrencesituationen, på hvordan vi vil distribuere vores produkter ud til vores kunder, og så kigger man også på nogle omverdensfaktorer, eller når jeg siger kigger, så mener jeg så analysere. Hver af de kasser her har en lang række underværktøjer, som vi kommer meget mere ind på. Når man har gjort det, så sammenfatter man det i en SWOT-analyse og konkluderer på det. Og marketingprocessen er et udtryk for en struktureret indfaldsvinkel til at analysere en given situation, komme op med en strategi, som baserer sig på en SWOT-analyse, blandt andet, hvor næste skridt er at segmentere og vælge sin målgruppe, beslutte sig for, hvordan vi skal differentiere og positionere os i forhold til markedet. Vi vælger vores mål og vores strategier, og til sidst så planlægger vi vores parametermix og vores marketingplan. Hvem gør hvad, hvornår, til hvilke priser, hvilke produkter, hvordan vi vil place det, hvordan vi vil promote det, og hvis vi er en servicevirksomhed, så er der nogle flere P'er med. Det vil sige 5 typer hovedanalyser, en hel del strategiarbejde og til sidst noget implementering. Og det er alt sammen bundet sammen på den her måde. Hvis man skulle visualisere det på en anden måde, hvis man som studerende eller i virksomheden skulle lave en decideret rapport, hvor det er vel beskrevet, kunne strukturen se sådan her ud. Det er det samme, bare visualisere en mere klassisk disposition for en international markedsføringsplan. Vi håber, at du har fået noget ud af marketingprocessen, og formålet med Free Academy er som sagt at give alle de her modeller. Så næste gang, at du går ind og klikker på interne analyser, så vil du få et meget mere uddybende indblik i, hvad er der af interne analyser.